Så Claus, hvad så Claus? Hvad er taktikken i år? Jamen altså, taktikken det er, at jeg nok bliver nødt til at kommentere i første omgang, fordi vi skal have en ny på podiet i år. Okay. Der skal ske lidt nyt. Ja. Hvad har du lavet i dag? Hvor er vi henne? Vi er faktisk her. Hvis vi kigger ud over det naturskønne område her, så er vi faktisk i Dronninglund Storskov. Og det er der, hvor vores togtogture 2011 det skal afholdes. Og det er 10 års jubilæum. Vi skal være i en hytte. Rosenholt hedder det. Og der har mig og Frank lige været ude at kigge på, og det er helt fint forhold. Hvad muligheder er det der? Jamen, der er mulighed for at lave grill, og der er mulighed for at pisse ud i skoven, hvis man vil det. Okay. Og der er stor pejs. Ja. Meget intens stemning, tror jeg, der bliver der om aftenen. Okay. Kan man ligge ske? Det kan man også, ja. Ja, okay. Der er mulighed for at rode lidt. Og hold nu det kamera stille, Frank. Ja. Jamen altså, jeg tror, det bliver rigtig godt. Men allerførst vil jeg rose, at det er Jonas og Bjarne, de skal lave en mountainbike-rute. Og de får simpelthen de mest exceptionelle betingelser. Det er virkelig, virkelig gode betingelser. Der ser virkelig godt ud her, Claus. Jamen, her hvor vi står nu, der har vi, hvor mange meter har vi gået op af? 300-400 meter. Det er ikke så langt fra Tnøsen igen, det er nummer 500 meter fra Tnøsen, men det går virkelig opad, og her går virkelig nedad, så jamen, det bliver rigtig sjovt at skal lave en mountainbike-rute. Vi ser frem til... Ja. Og jeg tror også, at det er muligt for at lave noget godt race. Ja, vi ser det frem til skoter. Det er helt sikkert. Ja. Så, men er der nogen ting, du vil sige, Frank, her på falderibet? Nej, jeg synes, der er gode huller i vejen. Skal vi have et billede af fotograf? Nej. Jo, vi skal også have et billede af dig, Frank. Sådan nu, Frank. Der er virkelig, prøv at se her. Ja. Det er rent H.C. Andersen. Ja, men det er helt fantastisk. For satan. Ja. Det bliver godt. Ja, du glæder dig. Jeg glæder mig helt. Og du kommer op om fredagen og skal hygge dig. Jeg har taget fri i hvert fald. Jeg tror, jeg kommer torsdag. Du kommer torsdag, ja. Jo, vi har glemt at fortælle, at vi blev vist rundt af nogle damer dernede, så vi har fået en rundvisning. Vi kender hver eneste gren af hytten, og der er mulighed for at grille, hvis vi vil det. Så. Dejlige piger. Ja. Slut herfra. Roger, over.